er der en lille bitte køkken. Lille bitte køkken. Det her, det er runde tårn. Christian Hubert bygget det, og så er I bare gået ind. Vi har slet ikke betalt for at komme ind. I bare ved ind. Det her, det er en god butik. Kan du ikke køre den forkerte vej? Dej, Luna! Nå, det var godt. Og nu er det bare lige ud og give den gas. Sebastian. Dej! Ej, der er for meget fart på, Luna. Er det ikke mere, vel, Tulle? Jeg tror, vi klarer det. Vi drejer lidt mod højre. Så skal vi skrive op i bakken hele tiden. Det gælder om, at her kan man køre så hurtigt, man vil. Oh yeah! Så skal I bare sætte fart på. Så, piger. Fuld fart på, piger. En rejse ind i det ukendte. Markus her. Har du tryk på den? Er du klar? Hej, Kalle. Hej. Eller er det Two-Face? Two-Face. Du kører, Kalle. Okay, Kalle. Så prøv Robin. Hvad kan du ikke? Kom, Kalle. Robin. Hvad gør vi? Robin har ikke videre. Forlad ind i toget, og hun skal medbringe alle egne. Tak for turen. Nu skal vi ud. Det var godt, Luna. Du trykker lige på fasadvej. Drej! Ellers så kører vi galt. Nu kommer vi udenfor lige om lidt. Og vi skal lige huske at bremse. Så stopper vi, tror jeg, lidt. Det var fint. Godt kørt. Hvad siger du? Nej, vi skal ikke ud endnu. Okay. Oh, nu kommer der. Er det kæmpestærkt? Nej, lad os bare køre til endestation. Vi kører til endestation. Okay. Er det Valby eller noget? Vandløse. Ja, det var med V, jo. Ja. Du kan også stå ind på Fintholm. Det er bare nemmere på Vandløs. Ja, husk at trykke åben dør, så folk kan komme ud. Luna, du kan sige besked over til passageren. Herlig tak. Herlig! Fuld fart, Stelly. Tryk. Nu kører vi snart 200. Jeg har også kørt 140, står der. Og vi kører
55 km/t. Vi kører mere end 55. Der står der, vi kører 55. Ja, men det står der også, når vi står stille. Der er en fejl på speedometeret. Ja. Der var en gang, jeg havde pillet speedometeret ud af en af mine. Vil du gerne over til mål? Der kommer endnu en metro. Kan I vinke? Du var rigtig god til at vinke før. Der kørte du lige lidt for hurtig fart der, William. Jamen, man er jo vant til bare at holde fremadknappen ned, når man spiller slow. Nu skal du trykke stopknappen. Stop. Godt, det der. Hej, hej, Stelly. Togen kører ikke videre.